Tak. Og I er klar? Ja. Vær så god, I må gerne gå i gang. Tak. Opgave til deltagerne. Torsdag den 1. oktober. Klokken er 8, da I kommer ind i hjemmet hos Tove og Poul Jensen. Opgave hos Poul Jensen. Hjælpe Poul Jensen med personlig hygiejne på badeværelset. Guide Poul til påklædning. Giv medicin fra doseringsæsken. Udføre top hos Poul. Rydde op og redde seng. Dokumentere den udførte pleje. Desuden skal Poul have hjælp til de behov, han har. Poul Jensen har været hos egen læge i går og skal i dag hjælpes i tøjet til en bestemt tid, da han skal på sygehusets laboratorium og have taget nogle blodprøver. Taxi kommer kl. 8.30. Poul Jensen faster til C-kolesterol og blodsukkermåling, men må gerne drikke vand. Opgaver hos Tove. Skifte forbinding på Toves sår på højre malleol. Hjælpe Tove med at få målt blodsukker. Vejlede om diabetes og andre livsstil. Vejlede Tove i forhold til hendes vandladningsproblem. Og dokumentere den udførte pleje. Desuden skal Tove have hjælp til de behov, hun har. Tove har taget sin smertestillende medicin, inden I kommer. Hun venter på effekt af den smertestillende medicin og vasker sig derfor først senere på formiddagen. Ja. Skal vi starte med Poul? Ja. Højre side apopleksi. Er der nogen kava? Nej, det er der ikke. Medicinen den bliver doseret i doseringsæsken og udleveret. Pårørende hjemme. Kontaktpersonen, det er Lis. Han har givet samtykke til PEM. Kræftnedsættelse og nedsat finmotorik i venstre side. Og han har gennem den sidste uges tid klaget over træthed og svimmelhed. Og så er der til, at vi kan indsætte et nyt indsatsområde, hvis vi har brug for det. Og dag til dag notatark. Poul Jensen skal den 1.10.2015 have taget faste blodsukker og faste kolesterol samt væsketal. Medicinen. 2 kl. 8. Ja. Er der længere ned? Og der er topskemaet. Blodtryk. Respirationsfrekvens. Og puls. Og temperatur. Og bevidsthedsniveau. Ja. Godt. Og, der er også og så at vi kan føre det ind i. Ja. Tove, smerter i ryg og knæ, og BMI 38,4. Diabetes type 2, og så... Hun administrerer selv medicinen? Ja. Og det er overfladisk og let væskende. Det er rødt og irriterende. 2x2. Vand, hanevand? Ja. Med zinksalve. Ja. Skumbadage. Og kroneklæb. Ja. Lider af urinvejsinkontinens. Hyppige vandladninger. Vægten den er stigende. Ja. Og så skal hun jo måle blodsukker. Ja. Og der er også, så vi kan indsætte noget nyt. Og der står ikke noget, så det... Jeg skal huske, at hun skal tage, eller informere hende om, at Novonormen, det er jo et kvarter til en halv time før morgenmad. Ja. Hvis ikke hun er opmærksom på det. Ja, og så har hun noget PN, hvis hun har ekstra smerter. Ja, nemlig. Og så skal jeg dokumentere blodsukkermålingen til sidst. Ja. Og der er en procedure. Ja.
Ja. Vi skal lige huske at se, om der er noget, der ligger i sårkassen. Ja, det skal vi. Ja, og der er også, hvordan og hvorledes. Det er jo fint. Ja. Ja, skal vi lige gå ud og kigge? Ja, det synes jeg. Det er Pauls. Tak. Ja. Jo, den er der. Godt. Ja. Ja. Det er fint. Der er det, der skal bruges. Ja. Og en pulsmåler. Ja. Ja. Yes. Ja. Morgenmad. Ja. Ja. Skal vi sætte os? Ja, det synes jeg. Jeg vil starte med at udføre tops på Paul. Ja. Eller ved Paul. Ja. Og så personlig hygiejne bagefter. Ja, så må du sige til, hvis du har brug for hjælp til, at han kommer ud af sengen. Ja. Godt. Og hvad bagefter, tænker du? Påklædning. Ja. Og så medicinen. Ja. Ja. Og der skulle han bare have udleveret sin sætte. Eller hvad var det? Nej, han skal have medicinen fra medicinæsken. Nå, okay. Fint nok. Kør. Medicin bliver doseret i doseringsæsken. Ja, og udleveret. Ja. Ja. Og så vil jeg rydde op og dokumentere. Ja, jeg tænker, jeg starter med lige at høre, om ikke hun skal tage resten af sin medicin. Ja. Så vi inden overholder tiden, skulle jeg til at sige. Og så tager jeg sårpleje. Ja. Og vejleder samtidig med. Og blodsukkermåling. Og snakker selvfølgelig også med hende om hendes vandladningsproblem. Du vil sige, hvis du skal forflytte i Ja, forhold til sårskift. det finder vi lige ud af, hvordan hun sidder. Ja. Ja, og så husk at dokumentere. Ja. Tænker jeg. Det kunne måske være smart, hvis vi kunne få samlet dem til sidst med noget vejledning også. Ja. Så er det også for Paul får en idé om, hvad der bliver snakket om. Ja. Men det kommer jo an på, hvor lang tid før han er færdig, i forhold til, når taxaen kommer. Ja. Det må vi se ser på. Ja. Ja. Ja, og så vasker hun sig jo på formiddagen Tove. Selv jo. Ja. Ja, og kun vand til Paul. Har du brug for, at og vi medicin. opsummerer? Ja.
Starter vi Poul? Og du starter ved Tove? Ja. Ja. Husk at spørge, hvis der er noget, du skal hjælpe til. Ja, selvfølgelig. Og i lige måde, ikke? Ja. Det tænker jeg, vi gør. Og du må sige til også, hvis du, som jeg sagde, med forflytning. Ja. Eller andet påklædning, hvis du får brug for det. Ja. Alt efter, hvordan han har det. Ja. Godt. Det var jeg. Ja. Ja, tiden den er gået, piger. Ja. I må gerne værsgo og gå i gang. Tak. Godmorgen, det er hjemmeplejen. Godmorgen. Godmorgen med jer da, piger. Godmorgen. Godmorgen. Jeg hedder Maria. Ja, goddag, Maria. Goddag. Goddag. Velkommen til. Tak skal du Har have. du været her før? Jo, jeg har været og hjælpe Poul. Og du har været i, og jeg synes nok, jeg kender dig. Ja. Jamen, godmorgen, Maria. Og godmorgen, Tove. Godmorgen. Jeg hedder Mie. Ja, godmorgen, Mie. Godmorgen. Jeg kommer tilbage til dig. Jeg går lige over og hilser på din Ja. mand. Godt, så er de her, Poul. Det var Tove, ja. De er her nu, Poul. Er det de samme som i går? Ja, det ved jeg lige. Det. Jo, Godmorgen, Poul. en af piger er der i Godmorgen. hvert fald. Dag. Jeg hedder Maria. Har du? Ja, hej du. Hej. Kan du ikke lige give mig brillerne? Jo, det kan du da tro. Så kan du også se. Ja, så kan jeg se dem der. Ja. Nå, hej. Hej. Og godmorgen, Poul. Jeg hedder Godmorgen. Mie. Jeg skal hjælpe din kone i dag. Det lyder godt. Hun har fået lidt svært ved det efterhånden. Ja. Det er godt. Ja, jeg har altid selv klart det der, men det kunne jeg åbenbart plejer at længere. hjælpe mig også. Ja, Jeg går ind til Tove. Vi prøver. det gør vi. Poul, du siger bare til dem, også som vi plejer, du ved. Poul, Ikke også, jeg Poul? skal lige måle et blodtryk Tove, jeg Nå. tænkte, vi skulle starte med at skifte din og forbinding. en puls. Og skift min forbinding. Ja. Jo. Hvordan sidder du i den stol der? Jeg sidder søvme godt da. Du sidder Jeg sømme lige her godt? med blad. Ja, det ja, forstår jeg ja. ikke lige. Sidder lige og Det var venter, mange piller gange, de du trækker virker. vejret. Tror du kan få Nå, foden okay. højere op Ja. endnu? Ja, og Ja så da. temperaturen. Skal vi prøve? Ja da, Hvad kan det være? kan jeg nok da. Den her op på. Ja, de Kan her i hvert fald. Det er fordi, Det- du det har der- Hvordan er det? svimmel her de sidste dage. Ja, Lidt med det- knæ. Jo, det er ikke Hvis så jeg behageligt drejer- da. Træt. Nej, Ja. prøv at se, nu drejer jeg den lige lidt. Det er rigtigt. Ja. Den er blevet blød, synes jeg. Ja, men fordi så sidder jeg godt. Også med min ryg. Når du sidder, ja, men det er også vigtigt jo. Ja. Så Ja, det pyt dig kan med da godt mig. være. Nej da, Det tror jeg, du vi skal også sidde snakkede godt. om i går, ja. Ja, Men sidder du godt? Jo, jeg sidder der. så Ja. vi lige kan få Jeg lader mig sådan hellere noget fri af det Ja. her. Ja, det kan jeg godt forstå. Når du får målt blodtryk, Det må jeg sige. Jeg synes, det er noget hvilken arm bøvl. plejer Altså, du få det målt i? det er Ja. Jeg henter lige en skraldespand. Tove, en skralds. Ja, hvad så, Hvad- Poul? prøv lige at spørge Tove. Hvad så, Poul? Kan de finde ud af det? Tove, ved Ja. du, hvilken arm Poul han plejer at få målt blodtryk i? Ja, det er den arm, der er galt med jo. Okay. Nå, men det er den her. Tak. Det er den her. Den arm, det er Ja. galt med. Ja. Den plejer det at være. Så sætter jeg mig på den her nemlig. Det skal du bare gøre. Ej, du må undskylde, jeg vridser lidt. Jeg er bare lidt træt af det. Jamen det kan jeg godt forstå. Det er min også mening træls. at være Tove, hun har sammen. brug til at Jeg kan huske godt tingene. tage lidt fristen. Ja, Kan du godt tage lidt Ja, fristen? Så Ja. det går nok. Meget nu Nu må du forstå, Det er godt at have lige nogen pludselig til at fra at huske kunne det det for hele, sig. så skal han til at have sådan en randen hele Ja. tiden. Jeg nupper lige din sko. Du tager, det kan jeg nok. Ja, ja det kan jeg åbenbart heller ikke selv. Det kan du godt, jo. Nå. Så får du lige sådan en fin måt herunder. Jo. Kan du løfte lidt? Ja. Tak skal du have. kan du se. Så er jeg snart klar. Skal et skiftes hver dag, det Ja, så der? kan vi få det Ja, når overstået. det er, Ja, jeg skulle til at sige siven igennem, så skal det gerne skiftes. Nå. Det er en hver bøvl. når du får, har du fået Nej, målt det- blodtrykket før? Det er det. Ja, det Men jeg kan jo nok sidde og læse lidt Nå, samtidig. skulle jeg ikke tage sådan en fin en her på? Så er det vigtigt. Jeg kører lige hovedgarden Ja, op. sådan en nu. Ja, Nej, det skal jeg. kan du godt. Nå. Ja, det plejer jeg heller ikke. Hvad tænker du om det sovt og slank? Var det smart? Sovt og slank. Ja. Jo, Men det plejer ikke at gå ondt. hvis det bare var Nej, så det nemt gør det da. ikke. Det gør det ikke. Det er jo smart, hvis den kunne det der. Ja. Nå, jeg henter også Får du lige den nogle her, handsker, den er kan jeg løs se. nok, til vi kan trække Ja, det er den helt bestemt. ærmet op Ja. her. Det klarer du lige. Ja. Kan du få armen igennem her? Ja. Paul, kan de finde ud af det derinde? Er- Ja, det Er den arm, det er galt med? nej, det er den gode arm, hun er fat i. Og den er vendt Nå. forkert. Ja, Tager for den de lige skal tage den arm, det er galt med. Nå, men er det ikke rigtigt nok, tror du, Tove?
Jo, jeg ved, jeg kan godt vide, hvad de laver derinde. Nej, men det er nødt til at stole på dem. Ja. Så. Nå, men så skal vi have skiftet, hvis det er... Jeg kan heller ikke forstå, at det siver sådan. Så er det vigtigt, at du ikke siger noget. Nej. Og du ligger stille, når jeg måler blodtrykket. Okay. Ja. Det siver der lidt der. Det kan jeg da godt se, det kommer lidt igennem der. Nu kigger vi til et. Jo. Jeg kan da lige lægge bladet væk, så længe det er det heller høfligt at sidde og læse, mens du sidder der. Ja. Jeg håber snart, de piller, de kommer til at virke. Det er strenge. Så nu sker der noget. Nå, er du klar til at pille dig af? Jo. Det gør jeg så, ikke? Ja. Jeg henter lige et stykke papir, Poul. Tove, det er da meget Det ser sødt, fint de ud. Ja. Det synes jeg Det glemmer faktisk, noget det gør for jeg. ham. Hvordan skal det se ud, for at det er fint? Det skal ikke være for rødt. Nå, Og er det skidt? Ja. Nå. Det kunne godt være et lille tegn på noget betændelse. Betændelse? Ja. Nå, det skal vi have noget af da. Nej, det skal vi helst ikke da. Nu synes jeg, at vi skal have mere pjat om her da. Ej. Jeg synes godt nok, der har været meget sidst. Det er dog træls. Dit blodtryk. Jeg kan Det er forstå på det her, at du var 159 nede ved lægen og få noget 78. undervisning i noget blodsukkermåling. Det er rigtig fint. Ja, det er rigtigt. Ja. Det har Hvordan går det med det? Det er det. Jo, altså. Jeg også så godt i nat. Nu er det så en gammel sukkerstyre, for så jeg ved, hvor vigtigt det er. Lidt, så der kan Er godt komme vigtigt? lidt udsving i den. At du holder sukkersygen, eller hvad? Ja, det er måler det blodsukker Ja, det er der, for det. jeg synes ikke, jeg lige sådan, det der apparatur, jeg er da smøg til sådan noget. Jeg kan nok med min iPad, men det nye der. Ja. Men du kan jo på iPad'en finde en video, hvor du får en guidning i at måle det. Nå, kan man få det som en app? Enten som en app, eller så kan man finde det inde på det, der hedder YouTube. YouTube? Ja. Ja, det har jeg hørt om. Ja, så er der sådan en søgefelt, og så kan du skrive måling af blodsukker, så kommer der nogle fine videoer frem. Nå, så det er sådan noget, man selv skal sørge for? Og søge, eller hvad? Ja, Eller- og finde ud af, hvordan den gør det og sådan. Jeg vil gerne vise dig. Nå. Hvad Jamen, kigger du på nu? Hvad laver du nu? Kigger siger lige du? på Smaller uret for at zinksalve tælle på. din respiration. Zinksalve, ja. Nå, okay. Ja. Så det er noget zinksalve. Og det skal helst ikke være for tykt del af. Bruger man virkelig stadigvæk zinksalve? Oha, ja. Det er sådan, jeg kan huske, at... Det gør man godt nok. Nå, jo, Så må det ikke lige være et for tykt lag. nej. Ja, Så. Gør det ondt? nej, jeg kan ikke mærke noget. Det er jo godt. Men i mit knæ og min ryg kan jeg mærke noget, men ikke dernede der. Nej. Jeg synes så, det er rigeligt det andet. Jeg er godt træt af det. Jeg synes også, jeg er blevet så træt på det Virker sidste. det, som det skal? Det gør det. Ja. Jeg er simpelthen blevet så træt. Og ved du hvad? Må jeg spørge dig om noget? Det må du. Fordi at, Du har en jeg har lidt respiration svært ved at holde over På vand. 16. Det er rigtig Og jeg fint. bruger sådan nogle, jeg har Nå, sådan er det nogle det? bind, Ja. køber sådan nogle bind, de er Jamen, jeg har bløde. så godt i nat. Men jeg Det var synes, godt. det lugter lidt her, når jeg skal med Godt. vand. Har du ellers haft Det problemer lugter med at sådan, det sove? lugter så... Er det sådan? Kan du lugte det? Nej, det Nej, synes jeg jeg synes ikke. Jeg plejer simpelthen ikke at snart, jeg sove kan lugte rigtig mig godt. selv. Det lugter ikke godt. Ja. Så er du for også for Ja, vasket. det bliver varmt nogle gange. For vasket. Ja. Har du Ja, det ja, varmt? Jeg plejer at sove. Altså men ikke hygiejne, i det er dag, altid men- gået højt op i. Det gør du hopper Det har i. altid gange. gået højt op i Ja. hygiejne. Kan jo også være lidt med din sukkersyre. Jeg vil lige måle din Men det er sådan ligesom om, vi har sådan en ramt lugt, det Ja. der Ja. urin du der. godt. Det har sådan en Skal jeg dreje stærk hovedet? lugt Det sådan må du gerne. inde i et toilet. Ja. Jeg synes, at hele toilet, badeværelse, det lugter af bagefter. Er noget, du har snakket med din læge om? Nej, det har jeg. Nu kan jeg så rende ned ved ham hele tiden. Oh, Du får lige en her. må man i øret. gerne. Nu har jeg lige været ned med sår der for en 3 uger siden. Ja. Altså, jeg synes, det er vigtigt, at du får snakket med ham om det. Ja, men hvad kan det være der? Det kan være noget med din sukkersyre at gøre. Nå. 37 Det kommer til at lugte grim af det. Det er rigtig fint. En gang til. Kommer Ja. til at lugte grim af det. Ja, Kan det det er godt, ja. dejligt. Ja, Jeg har også så godt i nat. Så jeg synes, Det er du godt. skal prøve at snakke med ham om det. Det er godt. Lige. Jeg kunne høre, de Men snakker det er om vigtigt at gøre det iPad derinde. snart, eller kan jeg Ja. gøre det i næste uge, eller... Jeg synes, jeg er Bruger så du også træt meget lige nu. den? Jeg har ikke overskud til at skal Nej, det. det gør Nej, jeg men du ikke. kunne Men prøve at Tove er ringe god til til det. Men samtidig så, Nå, det når vi kunne skal jeg snakke gøre, med børnene. Det er bare altid Ja. så svært Vi at komme har igennem en i søn, der bor langt telefontid. væk. Det er korrekt. Så der bruger vi den. Det er jo dejligt. Det er Men jeg kan da Så godt er det en prøve. nem måde. Nå, er Ja, det det færdigt er- nu så? Ja, Vi kan se Så er de vi små, klar med det. eller Det er det. børnebørn. Det er jo godt. det er jo det. Ja. Fik du snakket med sygeplejersken om Hvordan plejer du at kost? komme op af sengen? Kost? Poul? Ja. Altså, ved du hvad... Jamen, Nu altså, ved jeg, plejer det jo kan godt egentlig være, at Mie, Tove, du og ved, hun men har der er jo hjulpet i økonomer. lang tid, Ja. Men Okay. Og har været en køkkenleder i mange år. Det skal jo, jeg så få det der hjælp med til kost. Ja,
For jeg er ikke lige så god med den. Nej. Jeg snakke med tømmer om et træværk, jo. Det gør han jo ikke. Så du er lige nødt til at hjælpe mig op, tror jeg. Jeg skal nok Hvad lavede du for så noget godt mad? jeg kan. Ja. Hvad? Hvad lavede du så for noget mad? Var det ikke noget med, at du havde været på bare dit plejehjem Men også? du, Hvad nu jeg ellers ligger og selv, bliver så tørstig. ja. Du ikke, Hvad har du lavet der for noget mad? Det er jo god gammeldags mad. Det var lige det, de ældre de ville have. Ja. Jeg har i hvert fald altid for Det meget plejer jeg ro for her for. om morgenen. inden Der jeg var står ikke noget hjertevenlig kost. Poul, du skal Hjertevenlig. jo på Ja. laboratoriet i dag. Jo. Det er jo i hvert fald noget, de tage godt kunne nogle lide, og det blodprøver. kan man sige, det har noget med hjert at gøre det. Ja, det er rigtigt, ja. Ja. Men jeg er De er meget jo glade, det var de. Ja, der må du få lidt Men vand. jeg har da også lavet til nogen, der, hvor det var Det noget duer ikke med specielt, juice, de så. skulle have og sådan Nej, noget der. det gør det ikke. Jeg kan lidt af hver. Jeg har lavet. Det er Jeg kan fint finde nok. lidt Jamen, det er jo vand da til 100 dig. mennesker, vi laver Ja, mad tak. til hver dag. Hold da. Ja. Tænkte I så over, hvad I kom i maden? Ja, helst de gode råvarer. Det er jo efterhånden blevet sådan. Det gør det så hurtigt nu om dagen. Ja. Men vi kunne godt lide de gode råvarer, det kunne vi. Skal vi bytte skamlen ud igen? Ja, det kan Eller vi da bytte godt, hvis vi stolen er ud med færdige. skamlen. Ja, det kan vi da godt. Nu Værsgo, havde jeg- Poul. Jo, Ja, det tak er for fint. det. Sådan, skal Ja. du sko på igen? Jo, det kan jeg da lige finde hernede. Kan du finkfangen? Ja. Og der var din skammel. Jo, tak for det da. Ja, tak hvad skal vi? Ja, kunne du ikke lide Hvad det? skal vi så nu? Er det tid til, at vi snart skal have morgenkaffe? Så. Det er jo en mening, vi skal måle Jeg tager blodsukker. dynen, Poul. Med Ja, tak. blodsukker? Ja, men det er jo Ja. ikke så Det var bare godt, når du sidder og spiser slik før det. Nå. Hvis du så Det er noget, kommer du er om glad på for? din venstre side og ligger. Ja, det kan Ja. jeg godt lide. Det kan du Skal godt. jeg lige i gang? Ja. Men jeg havde ikke ligger regnet med, at det derinde. var så stor betydning, når Så- det bare var sådan en gammel sukkersyge. Ja. Jeg blev stukket. Er det godt nok, det her? Jeg får jo Det er bare rigtig piller. godt. Godt. Ja, Så skal du op og sidde men på man stikker jo, når sengekanten. man måler blodsukkeret. Hvorfor noget, siger du? Man stikker jo, når man måler blodsukkeret. Ja, ja. Ikke? Og nu Jeg tænker jeg, næsten det er glemt medicin der. Ja. Jeg kender jo nogen, der får medicin som... Kunne du Ja, lige hvis hjælpe du mig får- lidt? hvor Det er det ligesom om, finder det helt er af. lidt i vejen, ja. Ja. Hvor meget af din medicin Kan du har bruge taget dit i dag? højre ben Hvorfor til at noget skubbe Hvor meget af ud din med? medicin har du taget i dag? Til at skubbe ud med. Jamen, jeg tager Ja, min smertestillende, det kan jeg godt, og så tager jeg det der for Det er rigtig vanddriven. godt. Ja. Og Så skal jeg bare sætte taget mig op. med Ja, den stød der fra i tablet for madrassen. blodsukker. Ja. Så du har taget det hele her til morgen? Har jeg. Okay. Og du Ja. ved, at nomonormen, den skal Det er rigtig tages godt, et Poul. kvarter en halv Det time gik jeg. før morgenmaden. Sidder du godt? Hvorfor en? Jeg sidder fint Nomonormen, med. den til sukkersygen. Hvornår skal den tages? En kvarter Ja, det er før så morgenmad? rigtig Til en stor halv op, time det før kommer. morgenmaden. Jamen, det passer meget godt. Det har lige taget en inden Skal vi have kom. fundet nogle Okay. sko her? Så det Ja. passer, hvis vi skal have Jeg vil gerne morgenmad, have mine Cecilie. sutsko på. Men jeg De venter er på så dejligt Poul. Vi varme plejer jo om at få morgenen. morgenmad sammen jo. Ja. Eller et par bukser. Så Ja. det er blevet De helt arbejder lavet om også. efter, at vi Med det. skal have hjælp Ja. hele tiden. Ja, Ved du det hvad, jeg går lige ind og bestemmer stiller det her på plads igen. Skal det være den her? du. Ja, Gør du bare det? ja, det er mine fine bukser. Og et par strømper. Ja. Nå. Ellers bliver det for koldt. Hvad siger du? Ja, ellers bliver det for koldt. Det er jo det. Paul, er du snart færdig derinde? Ja, det går der Fordi fremad. vi får Kan du selv morgenkaffe. få dem på? I er glade for morgenkaffe? Ved du hvad? Det, Vi har altid... det ved jeg vi er ikke. glade Det for Tove plejer hinanden. at gøre det for mig. Det er Tove, der Må jeg plejer. låne din skammel Så jeg ved igen? ikke, Ja kunne da. du hjælpe mig med? Ja, Det er jo det der med at Kan du måle hjælpe med at blodsukker. løfte benet? ja. Kunne du tænke mig, Den- eller kunne den du tænke her? dig lige at vise Ja. mig, hvordan du plejer? Sådan Så her. kan Ja. vi snakke lidt om det Ja. imens. Ja, det er godt nok. Det er rigtig Ja. godt. Ja, Jeg starter med at tage den her. det er korrekt. Og så Ej, det ville se dumt ud at komme på sygehus i de bare tæer. skal jeg have den her. Der sidder sådan lige... Så er det noget med det skal- nemt med rørvægt. Vil du gerne have at sidde over på den anden side? Nej, det betyder ikke noget betyder for ikke mig da. Det er noget med Det er fint, rørvægt, ja. men jeg kan ikke huske, hvordan det er, hvad jeg må røre Prøv lige, ved. vi Prøv vender du tage en op, så Ja, kigger vi på. den her går det fint med. Den går det fint med. Det var godt. Er det dernede, jeg må røre ved? Det er det deroppe. Nå, helt for stik. søren. Men det gik egentlig meget godt, synes Nå, jeg. De skal jo også lige op derfra. ja. Og så skal... Det er Sidder den godt? Ja, det... Så er den her Den apparat trækker også her. lidt Ja. ud for uden. Men det er det der med at tænde den. Jeg synes ikke, den går i gang. Hvad med bokserne? Det er faktisk tænkt tænde den deroppe. Nå. Jeg kan se. Jamen, det er da Jeg rigtigt. bare rør på nemmere, knapperne, det hvis ser jeg vist stod op ud og fik til, den den på? tænder i det. Nå. Eller- Det er nemmere lige at få dem op Se, med så benene, batteri, jo. så kan Ja. I så nemmere Nå, trække det dem er op. det, Nå, vi okay. bimler, fordi Ja, at den det betyder, prøver at vi det da skal, bare. skal ind. Kan du løfte i. benene Nå. her? Så prøver du at stikke den ind i. Ja. Men Ja. behøver jeg at gøre det her hver dag? Helst 2 gange om dagen. 2 gange om dagen? Ja. Det går Det var da fint, det grove. her. Også når det er det der, hvor man bare får tabletter for det. Ja. Ja. Så er det noget, den skal sidde der. Ja, har du stukket den helt ind? Det tror jeg nok da. Ja, Det ser da også Så er ud det et til. par sko. jeg kunne have fået mine sutsko. De er rigtig rare her om Det morgenen. kan være, du venter den Jamen, du forkert. skal jo Så ud er jeg i vendt dag. forkert. Jo, du skal det- med bil. Siger du, den skal ja, herind men det er i? jo først. Jeg vil ikke Skal lige, lade være med hvornår at det er. blinke, når den er Er det helt ikke inde i, nemmere at så tage de andre først? Skal Skal jeg Jo, skubbe? men jeg kan- det Men jeg må plejer jo jeg røre ved det sutsko der. på. du kan tage Ja. den. Det er jeg rigtig glad for. Nå, Ja. Du står meget bedre i dem her, Sådan. så Hvad mener for du, søvn da. når du skal Så op og viser den stå. der noget andet nu. Ja. Ja. Er der så ikke, Så er om der du meget blinker mere med en støtte dråbe i den blod? her. Jo, Ja.
Det skal vi jo så bruge. Tror du Det kan jeg lige så godt Ja, sige, det det er plejer lige at blevet gå helt, fint over det er turen, lige så tryg ved det blod. Ja. Ja. Nej, Og med det der til Jeg synes, vi skal det, prøve dem her. Okay, Vil du være ked af lige at det prikke tager mig? vi med så. nej, det vil jeg ikke. Det skal en vende Kan du sig til. løfte dit venstre ben Har igen? sygeplejersken snakket om, at du skal spritte fingeren af, Ja, før du gør ja. ja. Det er jo det der med hygiejne, det ved jeg jo er jo alt det. om. Det er som du god økonom. til. Så Ja, binder fordi vi som dem lige økonomer, fast så har her. man jo taget den ene kursus efter den anden, det og har hvor der meget nogen det til er at jo gøre vigtigt med det. hygiejne, så det synes jeg, det er noget af det. Men så spritter jeg over mine fingre, så er vi helt sikre. Og den anden, Men jeg skal bare holde den her, det sker der ikke noget ved. Hvis du vil, så vil det være dejligt. Ja, Så tør jeg lige det her. det var godt. Du må godt sætte den ned Ja. igen. hvad bruger I egentlig de tal til? Det er for at holde øje med værdien inde i kroppen. Nå. Ja. Jeg tænker, kan det lige møge, om den er det ene eller det andet? Du har ikke fået så meget at vide nede ved sygeplejersken. Jo, jeg har måske? da sagt, at den skulle helst ligge under. Jeg kan snart huske, hvad det var. Men Så bruger vi lige der var i hvert den fald, her. når tal den skulle ligge under, der var når tal den helst Det har skulle vi komme ikke op prøvet over. før, Men jeg det tænker bare Har du alligevel, prøvet den før? Nej, Nej. betyder det så meget? Jeg er jo alligevel så 76. hun plejer lige at tage fat, og så Det synes Ja. jeg nu, det gør. upti. Men Ja, jeg kan du godt skal høre, have du benene synes op og måske stå på ikke helt, pladen at... her. Må jeg låne Begge dine ben. fingre? Ja, det Ja. må du. Og så skal du have væk Har du fået herover. vist en finger, hun helst synes, du skulle gøre det? Eller De har siger jo, du- det skal Så gøres står ud du og egentlig bare og side. holder ved. Så det, Så du kan drejer bare jeg tage den den Du er rundt. ligeglad med, hvilken finger Det det gør giver. jeg. Skal vi så tage den her? Jo. Vi Så tager vælter den. jeg ikke. Det gør vi. Nej, Hvis du holder er du ved sikker her, på det? Så får vi det lige til at tørre, for ellers så kan det komme til at gøre og så ondt i kommer dine stolen fingre. til at Der. stå bag ved Ja, dig. ja. Skal vi ikke prøve Skulle det? jeg have haft en pose, så jeg kunne smide det her ud. Hvis du er Men sikker det på, havde det jeg ikke. går. lige. Det er det med hygiejne. Ja, Kommer det igen? Det er jo alt. Ja, du er gal, eller er hvad du så med klar? Er bukserne? du gal altid? Jeg siger. Gal, men jeg er klar. Dem trækker vi Så, op. Ja, Du tak. sætter dig. og så tager man altid lige og tager den første dråbe blod ud. Nå, Så tager man den næste. jo. Sådan der. sætter Hvis den du så her. tager og sætter den på en dråbe blod Jo. der, Ja, så stille og Jeg roligt synes ned. lige, Kan der du sker løfte noget. benene, Sådan Poul? den der. Ja. Så putter du et på. Ja. Rigtig fint. Og det andet, Det synes jeg ikke rigtigt. Nu gik den derud. Gik den rigtig ud? godt. Ej, Ja. nej. Så skal du op og stå på. Er vi for langsomme? Jeg ved, om vi er for langsomme. så er jeg klar. Synes du, jeg er for langsom? Jeg tror nærmere, så? det er mig, der er. Nå, så skal du op. det kunne godt være, at vi er Ja. for langsomme. Så skal vi prikke i en ny Du har finger? godt ved. Det har Jeg jeg. kan bare rigtig lige godt presse lidt af den her. Må man ikke det? Det kan vi godt. Der er ingen, der ser det. Så prøver vi. Rigtig godt. Det gik lige, ja. Ja, og så får du at ved her også. Ja. I den hånd Blod der. står du. Så ned. Og nu var den bliver der. sådan Ja, lige nu kommer det. Det er jo lidt svimmel. Ja, det gør jeg. Ja. Så står vi lige Du lidt. holder lige fast. Jamen, den er lige i det her. Den Står er jo helt min stille. hånd her. Der. Og nu tager jeg Ja, bukserne. den ligger på 11. Ja. Det er lidt i den. Så trækker Kan vi man dem op. sige Nå, over det er 11, godt. så skal man helst Det må du hjælpe med. Hvad skal vi Det gøre skal ved jeg den? nok Er lige det noget gøre. med, det også skal i skraldespand som Så, det nu er går godt. affald? Så Ja. tager Det jeg kan være, at du bukserne kan pakke her. den her sammen, så smider jeg tingene Ja. ud. Hvad var det, du sagde med det der tal der? Skulle vi gå op i det? Altså, når den ligger på 11, er det okay. Det er okay. Altså, det er den høje ende, men det er okay. Nå. Så det pjatter vi om. Så, Gerne måle 2 gange om dagen. Så det kan du se, det skete. Så skal vi have dem lukket her. Nej, Skal jeg trække med om lidt? Ja, det må du meget gerne. Spiser noget. Nå. Kan du lidt mere? Men jeg har jo ikke fået morgenmad, skal du lige tænke på endnu. Men slik, det går hurtigt ind i kroppen. Så Men jeg har været så træt, Så så drejer tænkte jeg jeg, rundt slik det er her. altid godt for hjernen jo. Men det smager jo Også når dejligt, børn det de gør får det. stille sodavand, de bliver sådan helt kvikke af. Så Sådan der. tænkte jeg, det kunne jeg skal noget med lige. Står du? Jeg står rigtig godt Skal jeg fast. var lægge godt. den der Jo. på plads? Så er kommer jeg stolen tilbage, bag ved dig. ikke? Ja, Godt. det er fint. Ja, har du låst den? Den er låst, Nå, ja. det er jo altid galt med 11. Du må godt sætte dig ned. Jeg kommer lige ind her. Det er jo Hvordan går det ved dig, Maria? Rigtig godt. Det er godt. Med dig? Hvad så, Paul? Da, jeg er nervøs. Jeg er nervøs. Jeg var oppe stå på sådan en karusel. Jeg skal Ja. nok være. Men det gik Det godt. plejer vi ikke at gøre, Tove. Jeg vil også sige, prøv at tænke sig, de her skiftet mig ud med den der monstrum der. Ja. Du plejer lige at tage fat. Vupti. Kan Jeg du gjorde løfte lige benene, rundt Poul? sådan. Jeg tog lige fat i Paul, svang ham rundt der. Ja. Men så skal Jeg vi sådan sætter- en maskinpark klar derinde gøre i det? soveværelset. Det må du gerne. Tove, jeg sætter mig lige og dokumenterer lidt om det, vi har lavet i dag. Ja, Rigtig men, fint. Må jeg tage dem ned igen? Det må du gerne. så vi kan godt begynde snart at få Det er morgenkaffe. Hvornår var det, du skulle afsted, Kan du Paul? låse op? Ja, det Jeg tror, plejer det var jeg. 8.30. Jo, Nå ja. så skal vi da nå at have morgenkaffe. Og så kører du lige lidt ud her. Vil du have benene Paul, skal du op ikke nå at have på morgenkaffe, inden du skal afsted? Nej, det er noget skammel. Paul, skal du ikke nå at have morgenkaffe, inden du Det skal her ben, afsted? vil du ikke have det op? Det var da grove. Okay, kom igennem med noget. Altså, jeg plejer Paul? ikke at have på dem der. Så jeg vil lige så gerne have dem af, hvis jeg kunne få det. Det ser så dumt ud. Paul, Ja, Paul! Tove. Hvad er der? skulle vi nå at have morgenkaffe, inden du skulle afsted? Jo, jeg håber, vi når det. Ja. Så kører vi ud på badeværelset. Vil du have franskbrød? Har du kaffen klar? Ja, det har jeg lavet, da jeg stod op.
Jeg fik jo ikke min juice her til morgen. Nej. Har du fået en juice? Nej. Det synes du var Ja, dumt. det havde du fundet, hvis det var mig, der. Ja. Men det går nok. Så. Nå. Så. Tove, jeg skriver, at vi har snakket lidt om, Vil du have nattrøjen af? om Ja, blodsukkermåling. det vil jeg gerne. Ja, det så kunne jeg være vil dejligt. gennemgå Ja, det det kunne sammen. være rigtig dejligt. Knapper du Ja. op? Ja, Ikke? det kan jeg selvfølgelig simpelthen. Kommer du igen i morgen og ordner det? Det er sådan, Ja. det var lidt nemmere en gang, da Ja, begge arme det gør gik jeg. ud. Så jeg behøver ikke sådan gå op i det. Så. Og du skal måle det her over middag. Så. Eller før middag, undskyld. Kan du tage Før ved middag? Det tror jeg nok. det var Du kan godt. kigge. Sådan, ja. Nå. Det går lige. Og hvad hvis den er, Tror du, hvad, den hvad skal nu smides hvis til vask? at tallet den er over 11? Ja, Hvad jeg så? har svedt mig i den. Hvad Ja. gør vi så? Lige et øjeblik. Nu skal jeg se, om lige jeg et kan håndklæde finde der. det. Godt. Nå. Ja. Det kan jeg ikke. Får du lige en vaskeklude her, Paula? Okay. Tove, hun giver mig en vaskeklud. Tove? Tove, det er mig, ja. Ja, hun giver mig en vaskeklud. Hvad skal jeg med den? Ja, Vil du vaskes lidt i ansigtet? Ja, det vil jeg da gerne. Ja. Ja. Skal jeg selv gøre det så? Ja, Ja. Før middag. skal du. Lige før du spiller Jeg vil middag. lige have Før jeg noget spiser vand. middag, Ja, så eller skal før jeg du have. spiser Rigtig aftensmad. fint. Før et måltid. Nå, det var Før et godt. måltid. Ja. Det frisker jo. Det gør det. For jeg har jo fået noget at spise endnu. Ja, Spis lidt slik. så skal du være frisk. Og jeg har ikke fået morgenkaffe endnu. Jeg går lige ind i Og soveværelset. det tæller Paula. det også, det Ja. her. Kommer du igen? Nå, Ja, Det gør det. det tæller også. Hvordan aftensmad og frokost, hvad plejer I at spise der? Ja, det er sådan lidt til frokost, der får vi... ja, nu er vi begyndt at få rugbrødsmadder til frokost. Mm. Det er sådan lige, hvad der falder for, hvad vi lige sådan kan have i køleskab, og det er Ja. lidt forskelligt. Ja. Og så til aftensmad, jamen der får vi ganske almindelig aftensmad. Og hvad er ganske almindelig aftensmad? Ja, det er da sådan med nogle kartofler og noget kød og noget. Er der noget grønt til? Ja. hvordan Altså, går det, Paul? Men det der med, jeg Hvad har var det bare lige, lidt du hed? ondt. Jeg er blevet lidt træt, og jeg har lidt ondt i min ryg, og jeg har lidt ondt i mit knæ. Hvad var Så det lige, lige du skal hed? jeg sige, der Jeg er hedder begyndt at købe de der Maria, poser ja. med frost. Hvad med badet så? Ja, det. Det er Hvad? min gode vilje, men det er jeg blevet nødt til. Ryger de så ned i noget vand og bliver kogt? Godt nok. Ja, det gør de. Og jeg har læst her, at det skulle være lige godt. Det er vigtigt, Så det er vel også, det kan vi nok gå ud for hvornår det. plejer du at komme i bad? Førhen der stod vi Ja, jo det er med her frisk morgen, jo. grøntsager. Det er jeg Ja. vant til endnu. Lørdagen. Hver morgen. Men, Nej, ikke hver morgen, men Har lørdag. overskud. Om lørdag. Hvordan får I Det er handlet ikke ind? lige i dag, det ved jeg godt. Men, Ja, det gør Så jeg var jo, du når i jeg bad har i mit går. gode. Ja, Altså det er de det, dage, jeg ja. har godt, der går jeg ned og handler ind. Tror du så ikke, det er nok med en lille Det er jo opkvikker? muligt at købe salater, som Jo. faktisk er skåret ud. du, Ja, det har jeg Tænker du prøvet det? en gang. Tak, men nej tak. Jeg tænker, hvis du Tak, var i bad nej, i går, ja. og man Det var kan ikke ikke noget se det for på dig. dig. Nej, det var Kan ikke man ikke noget. det? Nej, Nej, ser jeg lækker ud? Paul er Det heller gør ikke du. så Nej, vild det med gør det salat. Han er mere til Så grøntsager. springer vi Han er mere over. til grøntsager. Jeg er mere til sådan Har du godt, vasket men under altså før armene? der Ja, købte sådan vi det jo lige lidt. frisk Ja. og så Den ene arm, ja. skrællet Vil du og barbere os, ordnet, Paul? men Ja, det vil jeg gerne. det er meget, jeg Det skal gør stå jeg hver med dag. et. Ja. Så lang tid at stå op. Så nu har jeg altså taget en let løsning, så køber de frostposer. De siger, og jeg ved, det er der mange af de unge mennesker, der Værsgo. også gør. Skal jeg selv gøre det? Og de er Ja. da sunde nok, så Det gør jeg det, så. Men det er godt at få noget grønt til. Jo, Jeg kommer det igen gør lige vi om også lidt. da. Det er godt. Ja. Det kunne være sådan en broccoli eller noget. Eller Det noget smager godt, da. sådan en symfoniblanding, eller hvad de hedder, de der. Man får Ja. sådan forskellige for at variere med et. Ja. Hvad med fisk? Er det noget, I spiser? Fisk? Ja. Ja, det gør vi da nogle gange. Nogle gange. Så en paneret røstbæt, det er vejda. Ja. Det kan vi godt. Kan vi godt lide, Paul? Hvad Så siger en du, paneret Tove? røstbæt Hvad ned siger fra du? Jo. havn af. Skal vi have det i dag? Nej, det skal vi se her i dag. Ja, skal vi Nej. have farsbrød. Du ved, forloven har med bacon. Men det smager da også godt. Ja, Men, røstbætter, det er jo godt. Tove. Røstbætter, når vi lige har Det fået dem er- ned fra havn, der er sådan lige paneret. Det er godt. Så har Ja. vi jo persille ude i havet, så lige en god persillesauce. Hvordan laver du så den sovs? På rigtig god gammeldags manér, men jeg har så skiftet der mælk ud med skummælk. Det er jo godt. Ja. Tove er rigtig god til at lave mad. Det, Og det er noget, det er tak for et, Paul. helst ikke for mig, det er lidt tynde der, men Nej. godt med noget sømælk i. Det tror jeg da også snart, vi skal have igen, Paul, så en paneret røstbæt. Ja. Det er nu godt. Måske noget børn, der kommer hjem. Ja, jeg tror, det er noget, de får ret tit der. Det kunne det være. Nej. Jeg synes, de spiser kylling i hele tiden. Kylling? Ja, de spiser kylling. De køber sådan noget filéer. Mm. Så der er møg ved dem. Det er ikke noget for dig, kylling. Jeg synes, det er lidt tør i det. Så skal det være en god gammeldags i gryde. Ja. Men igen det der, det at stå over mad så lang tid, det er strengt. Det er strengt. Specielt når den har ondt i knæ og i ryg. Du har ikke en stol, du kan have ude i køkkenet? Og sidde på? det ser da også så dumt ud at sidde derude over en stol ude i køkkenet. Nu har jeg stået op i alle de år som økonome. Ja. Jeg er da ikke til at sidde ned og lave mad. Nej.
Så må vi nøjes. Men det kunne gøre det lidt nemmere for dig. Ja. Men har du set flere, der gør det der? Det Så har det er ikke så unormalt. Nej, Nå. en kontorstol for eksempel med hjul på. Ja. Hvordan går det, Poul? Så kan det du godt være, lidt det var frem det, og jeg tilbage. Det Er det noget, I kan skaffe, ved at eller være hvad vi selv glat skal ud og købe? tror jeg nok. Prøv at mærke. Så Altså det en fint. ganske almindelig kontorstol, det er jo noget. Det er rigtig Så godt. det kan jeg godt få Jo, du mærker på den anden side. min datter og svigersøn Ja. til at købe over i Jysk. Ja, det tror jeg. Ja. Jo. Hvad med herovre? Det er jo en Ja. ganske almindelig kontorstol. Ja. Men det kan da godt være, at vi skulle have så. sådan en ud. Poul, hvad siger du til det? Vi får en kontorstol ud i køkken. Ja. Poul. Poul, vil dejligt, du der med kommer til, at vi sådan får en en kontorstol ud i Søde køkken? piger og hjælper. Ja. Det kan være, at han ikke lige kan høre dig. Nej. Ja. Det var meget nemmere, at jeg selv stod med ham. Der kunne vi jo snakke sammen nu, lige før vi råd til hinanden. Det blev sådan en hel arbejdsplads, det her. Og så Ja. hvis du går hernede, Nå, Det er rigtigt nok. ja, Alle de mennesker. Det er, fordi vi er utaknemmelige. Det er vi så er i det hvert ved at fald. se rigtig godt ud, Poul. Ja. Men det gør det jo nemmere for dig. Ja. Hvad gør Tak. siger Ellers du? så må vi have Tove til Når at du har bedømme sådan det. ryggen og Ja. knæene, Ja, ikke? det er, og jeg ved det også godt. Jeg ved det også godt. Hun kan være lidt skrab. Man skal bare vende sig Er hun til det? det. Hun er Vil du have Sådan børstet vende sig tænder? til, at det ikke bare er her i egen hus længere. Ja. Om aftenen også. Efterhånden Værsgo. selv ud over badeværelset, så står der hjemmepleje nogle seddel for, at de ved, hvilken håndklæde de skal have. Ja. Det er efterhånden blevet Kan sådan. lige hjælpe dig med tandpasta? Ja, sluk lige for vandet. Det skal en vende sig til, og vi er også taknemmelige. Men Ja. i hvert fald hører vi taknemmelige. Så. Det er vi. Både jo for at I dejligt at kommer og komme. hjælper og det hele. Ja. Nå, Poul, skal vi snart have morgenkaffe? Ja, Ja. jeg er næsten... Vil du børste tænderne, Poul? Ja, det er rigtigt. Ja. Jeg kommer lige om lidt igen. Er der noget, jeg skal dosere for dig? Nej, Dosere? du må godt værdierne. Poul, har du fået de piller? Vil du skrive det Er for jeg ved mig? at børste tænder? Det kan du tro, jeg vil. Men har du ikke fået de piller endnu? Piller? Eller, ja. Og temperatur. Nej, jeg fik et glas vand. Et glas vand. Skal jeg have piller Men du har også? ikke fået de piller. Tak skal du Nej. have. Og happy Nå. trail. Hej, det er godt, du er her, Tove. Ja, tak. Kan du ud og sige det til hende? Har I ikke givet det er Poul sødt hans nok. piller? Jo, Har I- de Har kommer Poul nu. fået sine piller? Han skal have dem nu. Når han skal have dem nu? Ja. Ja, for det har jeg jo altid stået for før, men nej. Ikke længere. Det var tider dengang, Tove. Da Ja. vi kunne selv. Jeg ved heller ikke, hvorfor, Du er også ved at blive sådan lidt... hvorfor jeg skulle det længere. Men Du det kan er ikke helt det selvfølgelig- samme som før, var Tove. Hvad siger du, Du kan heller Poul? ikke det samme som før. Nej. Nej. Men det kan vi heller ikke regne. Vi skal være glade for, at de vil komme. Ja. Det får jeg at vide hele tiden. Du skal bare Hvordan være går det, taknemmelig, mor. Poul? Men det er... Hvorfor har jeg været godt nu? Er det ved at være godt? Det er ikke nemt. Super. Skal jeg tænde for vandet? Ja, tak. Tak Åh, for det. ja. Jeg Vil du have lægger skyld den på bare her. munden? Jeg plejer bare lige at skylle med hånden her. Det er bare i orden. Ja, så går det. Hvordan var det? Skulle jeg ringe til læge om det der? Det var ja. Så. Hvad skal Det jeg var sige til ham? Så skal, jeg kan da ikke sige til ham, Så var at det en det skjorte. lugter ud Ja. af badeværelset. Jeg skal lige have lidt våd her. Det siger endda til en læge. Det kan du sagtens. Ja. Fortæl, hvordan Vil du har tage det, din og venstre hvordan arm du- herind? Hvordan det Ja. lugter. Skal jeg sige til ham, jeg er træt, det lugter ud af badeværelset, med urin, det lugter. Yes. Hvad er Du er det, du træt, snakker og om? din urin Hvad er snakker lugter. du om? Det skal jeg sige til ham. Ja, for eksempel. Ja. Vores Tror du, børn han kommer synes, snart han hjem. synes, det er Gør noget de det? mærkeligt Ja, at ringe jeg om. glæder mig så Er det meget noget til hvad? det. Er det noget mærkeligt noget at ringe Er om? det dem begge to så? Ja, tror, han altså synes, det er en nu rigtig Christine, god hun idé. bor her i byen. Ja. Men Så prøver vi det. vi har jo Thomas, der bor langt væk. Ja. Prøver vi det. Hvor er det, han bor henne? Jamen, det er helt nede i Bruxelles. Kom du i morgen igen og laver skifte han det her dernede? på fod Jamen, her? han arbejder inde i, Det er allerede gavnet lidt op, kan jeg se. EU. Det Ja, med Pyt flygtninge. med det. Okay. Hvis du skifter det i Han morgen, arbejder så er det faktisk ved fint. hende der Støjberg. Ja. Men du ved, vi har set i fjernsynet. Ja. Hvad snakker du om Støjberg nu? Spændende. Jamen, hvad skal vi... Snakker I Altså, om... nej, jeg vil lige snakke om Thomas. Nå, nede i Bruxelles. Ja, han siger, Nå. hun er rigtig flink at arbejde for. Nå, Og det kan da godt være, det passer. han arbejder jo med de fine der nede i Bruxelles. Ja, hun er rigtig flink, siger han. Ja. Så tager jeg håndklædet her. Ja, Men hvad siger du så, Asger, nu? Så skal kan du vi lige godt, have kan jeg din godt medicin, begynde at Poul. tænke over morgenmad, eller hvad? ja, Kan okay. du godt? Ude Til ved Poul og mig. morgenbordet. Ja. Ikke? Har du Ja. styr på det? Det har jeg. Men hvor længe var det, inden du skal afsted, Poul? Jeg kører dig ud til bordet. Ja. Poul, du kan da godt bruge den ene ben, som du Nå, plejer. ja, det er da rigtigt. Det var kan jeg godt, også. du kunne hjælpe lidt til. Det, jeg glemmer det bare sådan. Ja. Ja, Du nyder rigtig de unge piger, de kommer der. ja Ja. det er så dejligt. Du er også god, Tove. Du har hjulpet mig rigtig meget. Kan du tage Ja. hånden op på skødet, Poul? Ja, Ja, sådan det der. kan jeg da sagtens. Så får du 2 piller her om morgenen. Ja, den tager vi da bare.
Godt. Skal jeg sluge dem? Ja, På en gang? det må du Begge gerne. to? Ja, hvis du kan. Du plejer da at få juice til. Hvad er vi plejer at sige? Du plejer da at få... Ned med et. Ned med det. Ned med Ned med et. Ned til den. Ja, ned med et. Får du bare vand til? Skal jeg gå ud hen og juice til dig? Ja, giv mig noget juice. Jeg kan ikke få noget juice. Men hvorfor må du ikke få juice i dag? Nå, det er fordi, du skal ind og have taget de der. Ja, det er rigtigt. Ja. Hvis det er alt Jamen, det, vi jeg skal tror, huske det er- hele tiden, det er da. Jamen, Ja. jeg tror, de gør det godt. Nå, Det er også svært, når du sådan er vant til at ja. tage dig af tingene. Men det kan da også være, at jeg skal bare gå ud og gå i gang med det morgenkaffe derude. Paul, Kan vil jeg du bare have gå i gang? jakken Skal på? vi mere? Ikke, jeg Paul? vil gerne... Ja. Har du brug Vil du for have at jakken komme op? på? Hjælp til at komme op er og det klare nu, vi skal ud? Til taxaen Ja. kommer. Det er jo Ja. godt. Ja, Gør det selv. det er lidt koldt. Det er Kan du godt tage med venstre knæ nu, arm der. herop? Paul, jeg tror, jeg lige Ja, bliver lidt nødt til at længere vente til ned medicin. måske. Det Ja, har så virkelig, kan vi også godt klare. det virker alt Så for går godt det. endnu da. Det er træls. De piller, de er bare, som de har vand. Sådan der. Når du for morgenmad, inden du skal afsted så, Paul? Morgenmad. Ja, det når du ikke så. Han skal være fastende til hans blodprøver. Man skal være Der er fast. tiden gået. Nå. Noget du kan finde. Hvor skal vi gå hen? Vi skal lige have Tove og Paul ud, inden at der er tid til spørgsmål for dommerne. Så værsgo, Tove og Paul. Jeg glemte fuldstændig at rundsove. Gjorde du det? Jeg var altså, der var jeg blank. Jeg havde det til at ligge lige foran mig, men så det skal jeg sige. Det er noget, jeg vil gøre. Ja, bare værsgo og sæt jer ned, piger. Tak. Den der. Ja. Nej. Der er ingen lyd på mig. Jo, nu kom der. Ja. Jeg har lige 3 spørgsmål til jer her. Hvad kunne I have gjort anderledes? Jeg glemte fuldstændig at rense året, så det ville jeg helt sikkert have gjort anderledes. Og rense det. Jeg vil have kørt sengen ned, efter jeg har ret den. Og så vil jeg have spritet øretermometeret af, inden jeg lavede det i kassen. Hvad finder I relevant at rapportere videre til jeres kollegaer? Hvordan såret ser ud, og hvad der er gjort ved såret. Og at der har været vejledning omkring blodsukkermåling ved Tove. Ja. At Paul han er hjulpet i tøjet og er kommet afsted på laboratoriet. Og han har været fastende. Hvorfor er det nødvendigt at dokumentere den udførte pleje? For at vores kollegaer og dem, der kommer næste gang, ved, hvad der er foregået i hjemmet. Og hvor meget borgeren kan. Og også for at give en kontinuitet, så dem, der kommer næste gang, kan se, hvordan det er i hjemmet lige nu. Og at borgeren kan føle sig lidt mere tryg på, at de ved, hvad de kommer ud til. Nævn 5 symptomer på apopleksi. Der er træthed, lammelser, svimmelhed. Ja. Ja. Hvor var det? Feber, jeg kan ikke huske det. Forvirret. Mm. Og Nævn 4 symptomer på diabetes 2. Tissetrængende, tørstig. hyppige vandladninger. Ja, tissetræng, hyppige vandladninger. Ja. Det røg lige væk. Har du en til? Ja. Ja, det tror jeg. Men, tak. Jamen, velkommen. Ja, giv pigerne en ordentlig hånd.
Nu skal det vælge. Den er... Jeg skal lige sige til jer fordi nu har vi en kvarters pause. Jeg vil lige gøre opmærksom på, at der er selvfølgelig nogen, der står op, men vi har faktisk en masse pladser her foran, og der er pladser herovre i siden, så I skal endelig bare sørge for at udnytte de pladser, der er. Og ellers vil jeg igen opfordre jer til at gå ned i vores multisal, hvor det bliver livestreamet. Og så lige en sidste ting, jeg glemte at sige før. Vi har vores kantineområde, det foregår over i det, der vi for skolens vedkommende kalder ungeområdet i dag. Så et kvarter, så er vi på igen.